Hej, velkommen til video. I dag vil jeg lave åbne pakker på Temu. Som det første har vi sådan en her. Jeg skal åbne og se, hvad det er. En pose, en pose. Nå, det er mit boldnet. Ja, det er godt nok stort. Det ligger lige godt. Så har jeg de her to bolde. Det ligner moonballs, men jeg tror ikke, det er. Se. Det er en orange og en gul. Så har jeg den her kasse. Jeg ved, hvad det er. Lad os lige klippe den åben. Ja, den er lidt svær at åbne. Ja, jeg har den nu. Ja, jeg har den. Det er lige noget flamingo noget. Det er min World Cup. Let's go. Nej, glemt det her med. Let's go. Så tager jeg det næste. Hvad var det nu, det her det var? Skal jeg lige åbne og kigge. Jeg har lige glemt. Nå jo, et tørbur. Nå. Så det næste, der har vi det her. Og jeg tror godt, jeg ved, hvad det her det er. I får lov til først. Kan I se det? Nu skal det tage lidt ud. Det her. Ved I, hvad det er? Det ved jeg i hvert fald. Så tror jeg, at der er én ting tilbage. Jeg kan se dig. Det er denne her. Der var nogen af jer, der ikke ved rigtig, hvad det er, og hvorfor jeg har købt det. Men nu viser jeg det. Vi skal åbne den overhovedet. Se. Jeg skal lige gøre på sådan en her. Så når jeg åbner den, så kommer den op. Så ja, så skal jeg nok lave nogle pranks nu. Kom nu ned! Ja, det må jeg ikke glemme lidt. Er der flere? Ja. Det er ledning til den her maske. Nå jo, jeg fik også den her maske. Er der så mere? Nej, det er der så ikke. Det var det for den her video. Vi ses næste video. Hej hej.